Yes, mit navn er Victor, og jeg stiller op som The Wonder Kid. Jeg skal synge Bruno Mars, The Lazy Song. Jeg har valgt sangen, fordi at, det beskriver mig egentlig rimelig godt. Og jeg kan godt lide at bruge nogle weekender i sengen. Jeg stiller op, fordi at, jeg er god til at synge. Så ser jeg godt ud. Og Nej! Min fritid der arbejder jeg i rengøringsfirma. Fordi jeg godt kan lide at gøre rent, så synger jeg imens. Jeg øver lidt og sådan. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Yes, I skal stemme på mig, fordi at, jeg har et lækkert hår. Og mit ydre, det er simpelthen fantastisk. Og så synger jeg godt.